Her vil jeg vise, hvordan man sætter mol på tegningen i AutoCAD, og hvordan man får en PDF-fil ud, så den bliver sort-hvid i stedet for hvid-sort. Jeg starter lige med at lave mol på. Det er i det fanblad, der hedder Annotate, og Annotate har sådan nogle muligheder for at indstille. Det er sådan, at man hen i Home også har mulighed for at lave annotation, kan I se her. Så det jeg lige starter med at gøre herhen i Annotate, det er at vælge, hvordan jeg gerne vil, vil lave dimensioner. Jeg tager den her, der hedder linær, som mål er, eller klikker i to ender, og så klikker jeg, hvor jeg nogle gange skal være, og vi kan tage nogle flere, hvad hedder det, vi kan tage nogle flere mål på her. Sådan der, og vi tager lige nu lægge med til, at hvis at jeg kunne godt starte herhen. Sådan der. Hvis man zoomer ind, så kan man se, at der er tekst på, men teksten er meget lille. Så jeg vil lige vise, hvordan man herhen laver det, alt det her om. Det gør man på den lille bitte pil, der er her. Der er mulighed for at ændre i sin i sin stil. Man kan for eksempel tage og vælge den her ISO-type, som jeg har lavet, der ser sådan her ud. Der er også mulighed for inde i programmet og at vælge nogle forskellige. Vi kan for eksempel sige, jamen jeg synes, det skal være den der type. Man skal bare lige huske at vælge sine funktioner først og sige, det skal, jeg synes, det skal se sådan her ud, eller jeg synes, det skal se sådan her ud. Jeg skal lige vise, hvordan man ændrer det. Hvis jeg nu har den her henne, jamen så kan I se, at jeg kan ind i ISO 25'eren modify teksten. Det er størrelsen på teksthøjden, den vælger jeg her. Hvis jeg nu ser ret dårligt, så kan jeg måske skrive den op til 200. Vi kan lige prøve at sige OK og close, så kan I se, at teksten bliver meget stor. Man kan også vælge at ændre i farver og hvordan man gerne vil have, at teksten er placeret. Her er den centreret, vertikal eller horizontal, men det kan godt være, at man gerne vil have, at den står over, for eksempel. Så der er mange muligheder. Jeg kan bedst lide den her, hvor den er centreret og har en eller anden størrelse, og for eksempel rød, og nogle gange så kan jeg også godt lide, hvis man hen i lines for eksempel siger, at de også er røde. Om det skal være den her architectural tick, så kan jeg lige prøve at overdrive den. Hvis jeg lige skriver, den er 60 stor, så kan I prøve at se, hvordan det så ser ud. Så kan man lave sådan nogle hjælpestreger her. Nu tager jeg lige og markerer dem alle sammen, så prøver jeg lige at vælge den samme sådan der. Og vi kan lige sætte nogle flere mål, og jeg prøver lige at fortryde, så prøver jeg lige at vende i stedet for standard, så starter jeg så med den der. Når jeg nu går ind og vælger min line tool, så skulle den meget gerne allerede der vise målene, som de ser ud. Hvis man skal vælge vinkler inde i det her program, så kan vi lige gå tilbage i home-knappen, fordi der er en pull-down-menu her, hvor der aligner. Align, der er selvfølgelig til, hvis man skal have ting, der ikke er, lige. Og vinklerne ligger så hernede af angular, der kan vi så måle. Vi kan prøve at se, om den vil tage forskellen mellem den og den, og det vil den så ikke, når der er hatch. Så det er nok en fordel ikke at have hatch på, men indtil man er helt færdig med sin tegning. Så jeg slår lige den fra. Så kan jeg se, så kan jeg vælge mellem de to, og så siger den, at der er en vinkel på 135 grader. Så sådan sætter man mål på sin tegning. Når man skal have, er helt færdig med tegningen, nu kan jeg lige gå tilbage og sige, at jeg vil gerne have den her hatch. Nu er jeg helt færdig, lader vi som om, og farver alle vægtykkelser. Så går jeg i Output. Og så skal jeg vælge indstillingsmulighederne. I indstillingsmulighederne her har jeg valgt den her DVG til PDF fil, for hvis jeg bare vælger den almindelige PDF, så kommer der sådan nogle
hvide streger i min hatch. Så man kan godt have den, hvis man ikke har den her hatch, så kan man sagtens vælge en PDF. Men ellers så tager jeg den her DWGT PDF. Jeg har valgt, at det skal være landskabsmode, og så har jeg valgt, at det gerne vil display window. Og nu siger den, hvor stort er vinduet så? Jamen så siger jeg, at det skal være præcis herfra og herned til. Så det er det, der er mit window. Og jeg siger lige close til alt det her, og så kan vi prøve at se preview. Og så viser den så sådan her. Og så kan se, jeg fik ikke det hele med. Så jeg prøver lige at se igen om export window. Og den tager ikke det hele med, så nu er jeg nødt til at gå ind i mit page setup manager igen. Og så siger jeg, så det ellers godt nok ud. Jeg prøver lige at se, hvorfor den ikke vil. Jeg prøver lige center. Og så prøver vi lige igen. Sådan, det var bedre, jeg mangler lige at trykke center til. Så har jeg tegningen som PDF, som jeg nogle gange gerne vil have den til at se ud. Så sådan sætter man mål på og laver udskrift i sort-hvid på, eller farver på i AutoCAD.